Udvikler du dig selv? Udfordrer du dig selv? Er du en rigtig mand? Har du viljen til at ville? Så deltag i det første rendyrket mandeløb den 19. september i Amager Strandpark. Løbet foregår i sand, og det bliver herrehårdt. Gå ind på strandløbet.dk og tilmeld dig, men gør det nu, mens du har viljen.